Hej, mit navn er Lars Løkke Rasmussen. Jeg vil rigtig gerne snakke med lige præcis dig om vores økonomi. Vi har udarbejdet en idé i Venstre om, at selskabsskatten skal sænkes. Det har vi gjort, fordi at det vil gøre, at det vil blive bedre at etablere og drive selvstændige virksomheder i Danmark. Samtidig med det, så skal vi også have bedre rådgivning og bedre hjælp til de virksomheder, der gerne vil slå sig ned i Danmark. Hej, jeg hedder Inger Støjberg, og her i Venstre så mener vi, at asyl og reglerne for asyl og sammenførsel skal strammes, og at der er flere indvandrere, der skal i arbejde. I Danmark skal det nemlig være attraktivt at arbejde og studere. Hej, jeg er Lars Klarup. Skolebørn skal være blandt verdens bedste. Til læsning, matematik, naturfag og engelsk. Længere skoledage for de mindste. Lærerne skal have strammere karakterkrav. Vi bliver nødt til at blive dygtigere for at kunne kommunikere bedre med vores handelslande. I Venstre vil vi gerne oprette et kontanthjælpsloft. Det betyder, at der skal være en grænse for, hvor meget man modtager for passiv indkomst. Samtidig med det, så skal der være mere fokus på mennesker med lav arbejdsindkomst, så de kan få lettet deres skat. Det skal kunne betale sig at arbejde for alle, og det er det Venstre rigtig gerne vil have. Det er det vi rigtig gerne vil have. Så støt Venstre, og du støtter kontanthjælpsloftet. Vi vil gerne have, at det skal være mindre attraktivt for flygtninge at komme til Danmark. Derfor vil vi gerne have, at ydelser til flygtninge skal sættes ned på SU-niveau. Vi vil gerne have et udvidet frit sygehusvalg, der sikrer patienter ret til behandling på et privat hospital, hvis ventetiden på de offentlige sygehuse er længere end 1 måned. Supersygehusene skal sikre, at en behandling udføres af de førende eksperter. Stem på Venstre for et bedre Danmark. For at vores krav kan blive til en realitet i samfundet, og for at vi kan hjælpe lige præcis dig og dine nærme. Tak.